Igen i år er der Tour de Vestfyn, som er cykelløb, som har 5 løbsdistancer. Der er en 10 km rute, som er en familierute, hvor alle kan være med, stor som lille. Og så er der en 25, 50 og 75 km rute, som er for dem, som er rimelig veltrænet. Den sidste rute, det er en 125 km rute, som er for dem, som gerne vil køre langt, og måske også meget gerne hurtigt. Rytterne kommer i god tid, og der er mulighed for at få morgenmad. Hvis du lige tager 2 på den der. 2 på den der, nej. Du må tage billeder af, hvis du står her og smager rundt, føler du? Ja, han kigger efter mig, hvis jeg får, om det er tandsmør eller hvad der. Vi skal have noget til depoterne. Jamen, det er det jo. Ja. Det er alle, der kører på. Det er ikke kun 5 km i at få, vel? Nej. Nej. 75. 75. Hvornår er I hjemme igen, så? En gang i morgen. Til dig, du skal over i den lange køs. Der er travlt ved tilmelding for udlevering af startnummer. Men jeg kan se, den kø er ikke ret lang. Men vi tager det med solskin. Så går det. Har du det her 100%? Nej, ja, så får du lige... 155. Så skal du have lidt mere, skal du? Men 300. 175 og 175, det er 350, så skal jeg bare have 150. Hvor der er forudbetalt, udleverer startnummerne hurtigt og nemt. Jeg tager den her skede. Ja, vi snakkede lidt om, der kunne risikere at blive rekord. Jamen lige nu, der ser det ud til at blive rekord. Vores rekord, den lyder på lige knap 1300 tidligere. 1295 mener jeg faktisk, der er vores rekord. Og lige nu ligger vi meget tæt på de 1200 tilmeld, og folk står stadigvæk herovre og laver indskrivning. Så vi har en tro på, at vi nærmer os de 1400 i år. Så vi får rekorden i år. Ja, tilmeldingen til den korte rute, de er slet ikke kommet endnu. De er slet ikke mødt ind endnu, og starten til den går jo først her godt midt af 13.45, så der er jo masser af tid til at komme ind og nå at blive skrevet med. Og det er derfor, vi tror på stadigvæk, at der er mange, der kan nå at komme og skrive. Har I så fornemmelsen af, at det er næsten alle aldersgrupper, der er med herude at søge? Jamen altså dem, der kommer her, man kan sige på den korte distance, der kommer her i eftermiddagsgastav på 10 km, det er jo, det er jo familier med børn ned til 7-8 års alderen, som kommer og cykler den tur. Så vi fanger alle derfra. Så kan man sige, så har vi jo på de længere distancer, dem der normalt lægger cykler, blandt andet nogle af vores egne klubmedlemmer, men også folk udefra, der er det jo op til 75-80 år, folk lægger cykler med. Så jeg vil godt tillade mig at sige, at vi rammer alle aldersgrupper i det her løb. I og med, at vi har lavet 5 distancer fra 10 km, som egentlig kun er et løb, der kører herinde i byen, og nærmest ikke kommer uden for byskiltet. Og så op til 125 km distancen, som ikke engang kan blive inde i vores egen kommune. Man ryger helt over i Søndersø. Og så mange forskellige aldersgrupper der er, så det er jo fantastisk godt for ens helbred. Jamen altså, det her det er jo egentlig, og det har vi jo kunnet mærke i cyklingen også i vores egen klub baghjul her i byen, at vi får flere og flere medlemmer, og det er alle aldersgrupper, der begynder at melde sig ind. Og det er fordi, tror jeg, altså vi har været lidt begunstiget af hvad skal man sige, al den cykling, der har været op gennem 90'erne med Tour de France og Bjarne Riis og alt det, der har været. Men jeg tror også, cykling gør også, at mennesker, som måske ikke holder til holdsport længere, fodbold, håndbold, noget, der er fysisk hårdt for kroppen, de begynder at finde ud af, at de kan holde sig i form ved at cykle. Og så er det jo meget socialt at cykle også. Altså når man er afsted på cyklen til hverdag på vores træningsaftener, hvor man ser en 15-20 mand sammen ude på turen, der får vi en motion. Men vi har stadigvæk tid til at snakke sammen på turen også. Så er Milgård og omegn, den er jo begunstiget ved at have sådan en skøn natur, som man fristes jo mange gange bare til at tage cyklen for at komme ud og mærke naturen.
Jamen, vi nyder det jo selv, når vi lægger træerne herude, at vi kører i skoven, vi kører langs vandet, vi kører i flot natur, så vi lægger jo, altså Middelfart lægger jo rigtig, rigtig flot. Og så vil jeg så sige, at kommunen er jo også en god medspiller for os her i byen. Kommunen har jo meldt ud, at de vil cykling her i byen. Så vi har jo ikke modstand fra kommunen, vi har medvind fra kommunen i stedet for til at afvikle sådan noget som det her. På en cykel, der kommer der jo mountainbike i, hvad hedder det, for piger, verdensmesterskabet. Mm-hmm. Den skal afholdes i Middelfart. Mm-hmm. Altså man kan vel normalt sige, at hele mountainbikesporten er jo kommet. Nu har man haft racerne sådan igennem de sidste 15 år, hvor den har udviklet sig. Og inden for de sidste 3-4 år, der er mountainbikesport generelt, også i baghjul, der er den udviklet sig rigtig meget. Og vi har mountainbikesport for kvinder, kan man mærke, at det er en, der er under udvikling. Og vi har selv lavet nogle tiltag. Vi havde et par kvinder i klubben, som lavede et arrangement der, hvor der mødte 60 kvinder op til at prøve at cykle mountainbike for nybegyndere. Og det viser, at der er mange kvinder, der gerne vil ud og prøve at cykle og gerne vil med på mountainbiken også. Så nu er det ikke kun racerne, der tæller. Nu er mountainbiken kommet til, og der bor vi også et rigtig godt sted her i byen med mountainbiken, når vi har Kongeborgskoven. Og vi har en masse skov rundt om med Stavreby. Vi kører over på den anden side. Vi har medlemmer fra Fredericia også, og de kommer over. Og, altså vi har fælles cykling med dem også. Så mountainbikesporten er under udvikling. Men forløbigt, så vil jeg sige tillykke med det flotte resultat her i dag. Tak for det. De sidste justeringer af gearskiftet foretages inden starten på år. Jeg synes bare ikke, den kører skide godt. Få den lige at tage. Kør den nu. Du må jo stamme resten med den. Ja, det er det, jeg tænker. Jeg kan ikke finde vej. Det kan den der. Det er også svært, når man ligger i front, hvad vej man skal køre. Jamen, det er det. Det vil jeg sige. Men du er vant til det. Ja, nej, jeg kommer så meget bagud, så de andre kører frem. Og så er jeg nødt til, lige skal have en til at fortælle mig, hvor jeg skal hen. Ja, det er det, jeg har ikke. Der ligger mange julegaver og opsparinger i sådan en cykelsæk. Ja, den er også gammel, den her. Den er jo snart 10 år. Er den 10 år? Ja. Så. Men når du siger 6,4 kilo, er de blevet lettere så på de 10 år? Nej, jo, altså der er jo jul og sådan noget der, man kan gøre lidt mere styre og sådan, men ellers kapper, det er jo det. Ja, det kan man ikke lave så meget op på. Nej, det er der faktisk ikke. Ikke når vi tænker på, den er halvgammel, den her. Ja. Det er jo de fleste af kollegaer, Stine. De er ikke lettere end mine, altså. Selvom mine er den ældste, tror jeg. Så vi er for langskov. Okay. Så vi er ikke cyklet herover? Nej, vi har en, der har sommerhus her. Hvor vi har været lidt, og så har vi så cyklet hernede. Så det er ude ved Vejle Fed. Så. Er det sådan en tur, I er på hvert år? Hvert år. Hvert år? Ja, ja, ja. Igen. Hvor mange år har vi været der? Ja, 4 år nu, tror jeg. Det er et godt arrangement. Fint løb. Ja, det er. Gode oplevelser. Det er bare på. Det er heldigt med vejr, som jeg ser til. Hvad hedder det, cykelløb, vi er til? Nej, vi har del med klubben, men det her, det vil jeg altid. Vi har sådan nogle faste, vi siger, dem skal vi til. Så er vi tændt. Og det er en af dem. Jeg kører løb tirsdag. Det er klasse. Hvor langt skal I omkring egentlig? Ja, 125. 125, det er jo næsten Fyn rundt. Nej, den er alligevel lidt længere, ikke? Men selve løbet, hvor går det hen og tilbage igen? I dag? Ja. Og ja, lige over Ejby, og så rundt og tværs ned, og så kører vi op til sidst med Boring Bakke og alt det der herude. Vi siger, at de sidste 30 kilometer, det er dem, hvor der faktisk bakker. Ja. Det glæder vi. Det er godt. Ha' en rigtig god tur. Tak skal du have. Grønne cykelrytter fra Langeskov er på vej hen til startlinjen for start helt up front. Inden starten op front, var der tid til at snakke om den gamle brandbils tilstand. Nå, snart vil være gammel efterhånden, den her. Hvor gammel er den? Ja, fra 1927. Hvor gammel er den? Der er lidt startproblemer med den nogle gange, det havde vi også i dag. Vi kunne ikke rigtig få liv i den. Sidste gang, vi skulle bruge den, der starter en brand af i den, og der er mange ting. Men sådan er den til nogle gamle biler. Ja, ja, ja. Det kører heller ikke så tit. Nej.
Er det den originale motor også? Og på bagsmækken var der også tid til at snakke med to af de yngre i familieklassen. Hvad så? Har du trænet til at komme ud og cykle i dag? Ja. Nå, hvor meget har du trænet? Altså, jeg har trænet med at cykle meget. Altså, da vi var i Harsen, der cyklede vi op ad et bjerg, der var 10 km langt. Og det var rigtig sjovt. Det var en cykelferie, du jo på så? Ja, jeg har været på to cykelferier i min ferie. Og Kasper, hvor langt cyklede vi på Skagen? Jeg var 150 på 5 dage. 150 på 5 dage? Ja, 150. Det er jo 30 km hver dag. Ja. Høj, det var langt. Nogle 40 en dag, og så små kilometer de andre dage. Ja, okay. Og dernede var der jo bjerge, hvor I var? Ja, det var i Tyskland i Harzen. Ja. Der kørte vi op ad Brocken, som også er ganske Bloksbjerg. Og det brugte vi en time og 31 minutter på. Hold da, ja. Nu er jeg imponeret. Og vi var også ude og køre det her sidste år, og der brugte vi sådan cirka 3 timer på at køre 54 km. 2,5. Ja, 2,5. Så har I nogle cykler med nogle gode gear på. Altså, vi kører ikke på race, vi kører på mountainbike. På mountainbike? Ja. Det er jo endnu mere imponerende, fordi der er jo sådan nogle brede dæk på. Ja, ja. Men det er også rigtig sjovt. Men vi ønsker os en racer. Så gas op til sidst. Ja, og så lige når vi kommer ud forbi der, hvor syg er, ja. Så sætter vi lidt fart på den, så trækker jeg forældrene og siger, at de skal lige holde afstand til os. Fordi så kan du nemlig lige dreje ind, i stedet bare at parkere siden. Ja. Og så vi bare ind ad vejen, ja. Og så bare lige stopper, når du lige har drejet ind. Fordi så holder vi og kigger ud på dem og vinker til dem og siger god tur. Vi kører! Hvis der er huller eller forhindringer. Du fatter, at han bygger sådan. Det er for at skabe noget stemning, for at folk oplever, at der sker noget i byen. Nej, der er stadigvæk nogen, der er kommet ud over. Ja. Tempoet her lidt, så I kan få samling på jer, og så når vi kommer ned til psykiatrisk, så tager vi lidt fra, så I kan give den lidt gas, så I kan få brugt benene. Ja, det er 5 km langsommere. Ja. Få hinanden ud, og så færdselsreglerne tæller, og ellers så hjælp hinanden. God tur alle sammen, god tur. Alle, alle, alle. Kører det igen, eller hvad? Vi har været med i cykelløbet her i mange år, og det er jo en af de ting, vi gør for, at Sparekassen har synlighed i byen, men også den måde, vi giver tilbage til lokalsamfundet på. Hvor langt er det?
Men det er faktisk Bente Jørgensen og Bent Albertsen, som startede det for rigtig mange år siden. Og det var som et motionscykelløb, fordi det synes de, det skulle det være. Og så er det bare vokset så stort siden. Og så på et tidspunkt, der er det så cykelklubben, der har taget over på det. Og så er der nogle sponsorer, der har med hele tiden, som har hjulpet det i gang og været med til at bære det. Og det er egentlig historien om, hvordan det overhovedet blev til. Sådan noget, der er i den her tid? Ja, vi har faktisk ikke haft så mange markbrænde i Middelfart. Vi bare holde samme sted som før, eller hvad? Nu har vi også stationen ude i Ejby. Vi har også en del at køre til. Okay. Hvad? MLTV siger tak på køreturen, hvor Brian fra Middelfart Brandvæsen var en tryg og en rigtig god chauffør. Vi viser her oversigterne for løbsresultaterne. Middelfartklubben Baghjul fik en femteplads ved Bjarne Thomsen i klassen for 10 km. I 25 km klassen blev det til en sjetteplads for Baghjul Gustav Møller Madsen. Der var 1 sekund imellem 1 og 2, så der har været spurt lige hen til målstregen. I 50 km klassen finder vi Baghjul på en 9. plads ved Michael Brun Frederiksen. Her var der en pæn spredning mellem nummer 1, 2 og nummer 3. I 75 km klassen er det Finn Guldmann fra Baghjul, som får en 7. plads. Og der var der spurgt om 2. og 3. pladsen med en forskel på kun 2 sekunder. I 125 km klassen er det Nørre Åby Cykelklub, som løber af med en 5. plads ved Mads Hedegaard Delgren.